Vi journalister, vi giver klarhed og indsigt. Overblik og perspektiv, det er vores fineste pligt. Vi skal være først med det første, for det er det største, det er breaking news. Så vi har altid en rapport og stående klar i typen, hvis vinden skulle begynde at sus. For så er der breaking news. Selv det mindste det brus. Kronprinsesse Mary har fået en ny blues. Breaking news. Troværdighed vigtig. Fakta skal være på plads. Så her kommer en historie om en kat, der har fået stress. Vi skal ganske kort nævne, at klimaet er helt op og kog. Men vi skal først bruge 20 minutter på at snakke med lidt til Kessler. Hun har skrevet en sælgebog, og den er breaking news. Der er også gået svamp i nogle hus, og en eller anden stakkel skal giftes med Tom Cruise. Breaking news. Og det er en boks på, hvad siger vandet på gaden? Vi er nemlig ikke selv, vi er givet at besøge Jumperland. Hey, tjek vores nye studie, 3D-grafik, vores tal er størst. De er godt nok ikke rigtige, sig med det, for det var her, du så det før. Og de er breaking news. Selv det dummeste hus. Servicelivets svar, but do and the juice. Breaking news. Er man stemt vej, nu sker der sgu noget. Der er blod og pumper, tår og brud. Hovedfalsk alarm, det er alligevel ikke noget. Det er bare nogle afrikanere, der flygter i en båd. De er ikke breaking news. De bor jo ikke engang i rigtig hus. Så lad os få en bedre sind, så tilbage til Mary's blues. Den er breaking news. Yeah, yeah. Den er breaking news. Ja, hvis kronprinsesse Mary har fået en ny blues, så er det breaking news. Oh.